Vi vil rigtig gerne tilbage til provinsen og til der, hvor vi kommer fra. Min kæreste og jeg er fra Svendborg, han er fra Haderslev, så vi kommer tættere på noget familie, når vi flytter tilbage til Svendborg. Vi har en dejlig datter på snart 3 år, og det har været vigtigt for os at komme tilbage til det familie, der er, og vi kan være tættere på dem. Det, der har holdt os i Københavnsområdet, har været sporten, og nu lakker det mod enden, og når jeg har roet OL, så er det naturligt for os, at vi vender tilbage. Jeg har selv gået i folkeskolen og i gymnasiet i Svendborg, og det var jeg rigtig glad for. Og det, at Svendborg Kommune er en idrætskommune, er selvfølgelig også et vigtigt fokus for mig i forhold til den baggrund, jeg har med sporten. Fordi jeg mener, at det er vigtigt, at man har fokus på den fysiske udfoldelse, og der har Svendborg Kommune selvfølgelig også noget ekstra, som de kan tilbyde. Svendborg har byliv, men der er også masser af natur. Svendborg er smuk, og der er vand, og der er skov tæt på. Og det er da klart, det er vigtigt i forhold til de minder, jeg har. Det er vigtigt i forhold til den fremtid, jeg ønsker, vores familie skal have.